There is not much room for activities. Du skal heller ikke have en aktivitet inde i en butik, kære ven. Så går man jo heller ikke ind og tænker, yes man, det er bare mega sjovt at handle ind her. Jeg er bare så glad. Der er masser af aktiviteter. Kan vi spille tennis herinde? Hvad sagde den? Lad os svinge battet ind i. Lad os spille tennis herinde, mand. Yes, man. Goddag alle sammen, og velkommen til Folks Games. I dag, guys, der skal vi spille noget, mange af jer har spurgt, om jeg ikke kunne tænke mig at spille. Vi skal spille Retail Tycoon 1.17, tror jeg det er. Og det første vi skal have, selvfølgelig... der står sgu lige en date der. Hey lady, vil du med på date? Jeg har stadig ikke fået noget skin til min karakter, jeg ved ikke hvorfor. Jeg synes egentlig, vi er meget flotte her. Vi ligner måske lidt Black Man. Vi måske kunne godt blive lidt tykkere, før det ville gå, men ellers så tæt på Black Man. Skaldet. Måske også lige en mund, at vende nedad i stedet for opad. Men det kan altid ændres. Men i hvert fald det første, man skulle, hvad jeg kunne forstå på guiden, det er, at vi skal claim det her land her. Så vi har fået det her land nu. Folks Gamers. Store. Kan vi ændre på det her skilt? Kan vi ændre på det her? Nej, det kan vi ikke. Det kan vi nok godt ind i. Hvis vi kommer ind, så stod det også. Den ville være en lille smule tom. Og rimelig grim. Vi har... Cirka 2 parkeringspladser, ikke fordi det er meget, men det er sådan set okay. Lad os prøve at hoppe en tur ind i vores butik. Hvorfor er den her dør? Kan man ikke åbne den på den måde? Nå, den er bare sådan grim. Man kan også gå ind og få inspiration fra andre butikker, hvis det er det, man har lyst til. Og det skal lige siges, at jeg aldrig nogensinde har spillet det her spil, eller det her game mode her, før jeg har spillet Roblox før. Ja, men jeg har aldrig spillet det her før. Men det jeg kunne forstå, man skulle gøre, det er ind i... Waiting for ratings to come in. Close. Okay. Vi skulle gå ind i herind, og så skulle vi købe nogle møbler. Og hvad jeg kan se, så har vi 5.000 boxes, 5.000 kroner. Og vi har lidt forskellige ting, vi godt vil have. Vi vil selvfølgelig godt have et sted, hvor det er, vi kan få betalt. Og hvis vi nu skulle bygge det her lidt som et supermarked rigtigt, ikke? Så vil jeg sige... Eller ikke så med supermarkedet, men altså for det meste, jeg så faktisk rigtig cool som at du kommer ind her, så går du ind i butikken her, handler hele vejen herned, og betaler du her, ikke? Så hvis vi siger, at man betaler her, så det er sådan set det, jeg tænkte. Lad os prøve at se, om vi kan... Kan vi rotere den sådan der, ja. Så hvis de betaler der, de kunne have betalt der, men jeg vil sådan set... Vi kan ikke stå herom, hvis den er der, kan vi det? Det tror jeg faktisk, der er lavet plads til, men hvis nu man betaler her i stedet for, vil det ikke være smartere? Nej, fordi, ja, og så skal man så igennem her, så... Nej, det er bedre, hvis man betaler her. Lad os lige prøve at sætte den der, og se om vi... Kan vi stå herom så? Kan vi så stå herom, eller hvad? Bip! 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 Okay, jeg tror godt, den virker sådan. Nå nej, den vender jo forkert, gør den ikke, fordi... Nå ja, den vender sgu da forkert. Kan vi ændre på den? Kan vi flytte den? Hallo? Kan vi gøre et eller andet? Move item. Ja, den skal jo vende omvendt. Den skal vende sådan her. Det er sådan her, den skal vende, ikke? Så går de ind her, når de er færdige. Lægger så der. Bip, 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 bip. Så står jeg her. Bip, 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 bip. Okay, nice. Sådan der. Det er sådan. Det er der, det skal være. Godt nok. Så vi styrer på det. Så skal vi bare have nogle varer. Så noget jeg tænkte sådan, hvis vi går ind her igen. Eller hvis vi måske har noget wall her, så vi kan lave et eller andet system her. Så jeg kan kun lave en wall her. Kan man lave en dør også? Nå, man kan lave en wall med en dør. Okay, fair nok. Det er sådan set okay. Det er sådan set... Det tror jeg, det er sådan set det, vi begynder at have. Kan vi lave sådan her? Nej, men se, vi kan kun få en dør der jo, som I kan se. Det er faktisk rimelig upraktisk der, men ikke bare, kan vi gøre et eller andet her? For det er sådan, jeg vil gerne have, at når de er færdige, så går det ud her. Men det kan jeg jo så se, at det så ikke helt er en, det er ikke helt en mulighed. Så derfor bliver vi nødt til at gå herind igen. Og vi kan selvfølgelig også få noget gulv på, det er meget cool. Men jeg tænker wall her. Vil det være okay, hvis jeg satte en wall der? Så kan man stadig stå her, kan man ikke? Jo, man kan stadig stå her. Så er der sådan lidt sådan en lille indhak ind her. Det er fint nok. Fordi så går de ud der. Så vi skal lige ind i vores building her igen. Jeg vil gerne have det her til at se så cool ud som overhovedet muligt. Nu ved jeg godt, det er sådan nogle basic, walls. Kan man sige. Så det er sådan, jeg ved godt, det selvfølgelig ikke bliver sådan super pænt, men
det bliver så pænt, som det lige kan lige nu og her. Hvis nu vi siger, at vi faktisk... Nej, vi kan ikke lukke af her, det kan vi ikke, sådan det er bare. Jeg ved ikke, om man kan bygge et eller andet, så der er en anden vej ind, kan man sige. En eller anden... Ligesom i Zoom, der er de der ting, man går igennem, så man ligesom kan guide folk. Okay, vi skal den her vej her. Hvad tænker man, kan vi rive det her lort ned her? Og det her ned her. Jeg kunne godt tænke mig nemlig, det er meget, meget, meget perfekt, jeg kunne godt tænke mig nemlig, at det her, glass door, hvad er det? Hvad sker der? Jeg kan ikke sætte den. Nå der, okay, det er meget svært, det er åbenbart at sætte. Det her glass door her, det er her, det er jo sådan, jeg kunne godt tænke mig, at vi fik det her, den her dobbelt door her. Er det så to døre, vi får her, eller hvad? Eller en dør, okay. Det er to døre. Det er sådan set bare den samme dør, som vi havde før, jeg gerne vil have. Men det kan jeg ikke huske, hvad fanden det er. Det er den billigste. Vi tager bare den billigste. Der er ikke nogen grund til at tage mere der. Sådan der, lige præcis. Så den bygge der. Og så her vil jeg gerne have et window her vil jeg gerne have. Nej, det vil jeg faktisk ikke. Her vil jeg faktisk gerne også have et par døre. Vil jeg ikke det? Nej, det vil jeg faktisk ikke. Vi gerne have wall her. Vi gerne have wall her. Så man går ind her. La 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 la, så kan man køre varer rundt her. Tror jeg i hvert fald. Det ved jeg ikke, at vi kan, men det her det er sådan primært design, vi har lige nu. Og så hvis man, så kan det her være sådan et arbejdsrum eller sådan noget. Men jeg tænker at umiddelbart at det her sted her, der skal vi bare have. Men det er sådan lidt, når de har handlet her, så skal de jo også ud her. Så man går ind her, ikke? Og rundt her, ikke? Så nu har vi sådan den struktur, jeg synes vi skal have. Jeg synes egentlig, jeg er meget godt tilfreds med det. Men det er vigtigt, at vi kommer lidt videre nu og får bygget nogle af de her ting her. Der er bare nogle normale hylder her. Og jeg kan se, de her de kan holde videogames. Det her, det kan holde en masse forskellige ting. Det her, det er sådan til bøger, videogames og chips. Det her, det er til, det her, det er til frossen mad og så videre. Men jeg tænker, det man gør, ikke? Altså, i et rigtigt supermarked, så har man slikket nede, inden kassen kommer. Så lad os lige prøve at kigge lidt på det hurtigt. Der er også lidt... Man kunne lave nogle borde og sådan. Det er sådan... Nej, det er det... Okay, det er til tøj. Og det er det til alle mulige ting, som vi skal bruge. Office desk skal vi heller ikke rigtig bruge. Rack skal vi heller ikke bruge. Yes. Det vi egentlig skal bruge, det er noget, der kan holde noget slik. Det er det, og det kan det her, det kan holde candy. Så derfor skal den stå her. Kan man så stadig gå forbi? Så kan man stadig lige gå forbi og lægge sin vare. Det er ikke fordi, at det her det er super presset, eller super let eller noget. Vi burde måske også udvide vores hus en lille smule. Vi har nok ikke mere grund, så det vil sige, at det her wall her system, vi har her i midten, skaber faktisk lige nu mangel på plads. Så indtil vi ikke kan udvide, bliver vi nødt til at rive det ned, guys. Og så får vi selvfølgelig også penge for det, så det er fint nok. Så vi vil ligesom holde den her med, hvad kan man sige, med den her vej her rundt her. Så du kommer herhen. Og så må vi ligesom have nogle ting her rundt omkring, fordi lige nu, der er simpelthen ikke nok plads til. Det hele skal være en gang bredere, før det her system her, det fungerer. Men nu ved vi i hvert fald, hvad vi gerne vil hen imod. Jeg tænker, at sådan noget slik-handel her, det er måske meget godt at have en masse af. Så tænker vi, her på de her hylder her, kan vi få noget slik. Jeg tænker lidt, at vi muligvis tager den her, og så lige sætter den der i stedet for. Og så tænker jeg, at vi nubber en til og sætter der. Ikke? Så det skal sådan set være basic der. Her tager man slik. Her er alt vores slik og så videre, inden du rammer kassen. Og hvis du har brug for... vi skal selvfølgelig også et sted, hvor vi kan have noget mælk og sådan nogle ting. Og det er jo sådan set som her, hvor vi kan have sodavand og frozen food og sådan nogle ting. Og det tænker jeg sådan set godt, at vi kan have... Ikke der, fordi det blokerer døren. Der... Et enkelt af dem, hvor du kan få noget at drikke, eller noget at spise. Og der skal være plads sådan set her til, når du går ud
Og du kan heller ikke rykke den en gang tilbage. Det tror jeg ikke, vi kan. Vi kan godt lige prøve at se, om vi kan rykke den her. Hernede. Det tror jeg bliver dumt. Ja, det vil det også. Så lad os lige cancel det. Nå. Så vi går ind her. Og så har vi sådan en mulighed for det. Men som I kan se, så kan jeg også se, at vi... hvis vi har den her, så har vi mulighed for at sælge bøger, videogame og chips. Men nej, der kan ikke være chips på den her. Så hvis man gerne vil have chips, så bliver man ligesom, så bliver vi ligesom nødt til også at gøre plads til det. Og der tænker jeg lidt faktisk, at vi bliver nødt til at sige sådan, okay. Altså vi vil godt være enige om drikkevarer og mad er sådan set det vigtigste. Og så kan man så have her i sidste ende her. Hvis vi nu går herind i, mover den her til et eller andet sted, hvor den kan stå. Til... Kunne den ikke stå her måske? Der. Så går du ind her. Du kan også der er plads til, at du kan gå om bag kassen her. Oh, så kunne man faktisk måske gøre sådan her. Kan man ikke det? Hvis nu vi gik herind, herind igen, og så byggede vi et eller andet. Nu ved jeg godt lige den, måske ikke lige den her. Ja, så er der på. Ah, det kommer så til at se helvedes til ud, guys. Det, nej. Det vil du ikke glemme det. Glem det. Men se, så er der, det ser rimelig grimt ud lige nu, det er godt klar. Men der er mange plads, og vi skal have, sådan set have plads til det hele. Men jeg vil gerne have, hvad er det her? Og det er sådan til smartphones og sådan nogle ting, men altså, det er jo sådan set ikke det, vi har lige nu. Og sådan, vi har sådan lidt plads til det mest basale ting lige nu. Vi skal ikke tage smartphones ind i den her butik her. Det skal vi altså ikke, guys. Det skal vi ikke. Nu skal vi så se, vi har 375 tilbage, og vi skal i gang med den her Big Sale på en eller anden måde. Så vi er nødt til at tjene nogle penge ud for de penge, vi har nu. Hvis vi går helt for lidt nu, så er vi ligesom broken. Jeg har fuldstændig glemt at kigge på vores penge. Men inde i supply her, der kan vi simpelthen købe de her ting her. Og vi skal have nogle sodavand. Jeg tænker, at vi køber 10 sodavand til at starte med, men man kan altid sælge sodavand. Altså, sodavand, det kan altid drikkes. Så der, det køber vi 10 af dem nu. Og så kan jeg se, at vi har 275 tilbage. Vi skal også have noget slik, fordi slik, igen ikke også, slik, det kan man også altid komme af med. Eller det kan man altid bruge. Bøger, det er sådan, altså, come on, ikke? Der er nogle energichips her. Frozen food, det kan man, altså man kan altid sælge lige. Man kan altid sælge en frysepizza, ikke? Så jeg tænker lidt, at vi køber 4 frysepizzaer. Så har vi det. Og legetøj, det er sådan set ikke det. Videogames, så kan man jo også stort set altid sælge. Så vi kunne godt købe 2 videogames, ikke? Men hvis nu vi køber de rigtige videogames, så kan man i hvert fald altid sælge det. Eller ja, det kan man. Sådan, nu er vi helt fuldstændig broken. Vi har, okay, vi har 15 tilbage. Vi kan lige købe, vi kan ikke købe det. Vi kan købe sodavand mere. Vi ordner lige en sodavand mere. Item busy, what, hvorfor ryger de ind og ud, nej, du skal, hvad fanden laver han, du skal ikke putte dem, ja, og så putte sodavand ind, nej, put nu, han er idiot ham her, eller hvad, hvad er det, der han laver, yes, lad dem blive derinde, mand, nu tager han dem ud igen, han er simpelthen kæmpe idiot, altså, hvad fanden laver han, mand. Pizzaen bliver derinde, det der, eller det er så ikke, der er ikke nogen pizza derinde. Men af en eller anden grund, så tager han dem ud. Jeg har slet ikke slikket over på her. Jeg forstår bare ikke, hvorfor, at han tager dem ud igen. Er det sådan noget, er det sådan et eller andet system? Sådan en game, og du skal være mega hurtig til at gå væk fra det, fordi... Eller noget, jeg ved det ikke. Vi burde jo sådan set godt kunne lægge begge dele i, ikke? Men det ser ud til, at vi ikke kan lægge begge dele i. Så vi sælger sodavandet først, når man kunne sælge først, ikke? Ja. Så nu kommer der kunder. Kæft, de ser sulten ud, mand. Oh my god, de skal bare have slik. Candy. Vi er nødt til at få solgt de her ting her. Oh fuck, der er en emus, du. Arrest Robber. Arrest ham. Men han er en røver. Stop. Vi har stoppet. Damn, mand, der kom en røver, mand. Hvad fanden sker der, mand? Jeg har tænkt sådan, han er simpelthen en røver, men jeg har slet ikke set det spil før. Så det er sådan... Virkelig godt gættet. Hallo, her I sød og tage det, I skal have, og så komme på plads. Gæt hen til kassen og betal. Vi bliver overrømmet. Vi har en røver! Stop! Det er jo anholdt. Du kan da ikke sige, at du ikke har fundet noget, du ikke vil have. Stop! Han er anholdt, godt.
Lad os høre, hvad vil I have? Skal man så tage den her, eller hvad? Kæft, det er lækkert lige nu. Okay, så skal man bare stå her, eller være glo. Wow, det går langsomt. Kan man ikke sådan sætte speeden op på en eller anden måde? Der, det går bare... Slow motion! A few moments later. I could use a bigger selection. Ja, hvis nu køber alle mine varer, så er det værd, at vi kan få noget nyt ind, ikke? Så har vi dobbelt så mange penge. Det står so clean. Ja, jeg ved godt, vi kunne godt dekorere butikken lidt, men det koster penge, du ved. Aflever dine penge, så skal vi nok finde ud af noget. Jeg tror ikke, det er meningen, at det skal gå så langsomt. Det går eddermame langsomt, det her. 2 hours later. Kinda dull in here. Ej, nu skal du lige slappe af, og jeg prøver sådan set at gøre mit arbejde så godt som overhovedet muligt. Nu slapper du bare af, frøken. Vi burde seriøst kigge allerede nu på at få en eller anden til at stå her. Kan vi lige få en eller anden til at stå her? Can afford. Men det er stadig rimelig dyrt per minut. Så vi skal også have en vis indkomst per minut, før det her det kan lade sig gøre. 2000 years later. Vi kommer sådan til at stå her lidt tid, men så kan vi selvfølgelig kigge på, om vi skal have nogle flere supplies. Kan jeg egentlig selv at gøre, men jeg kunne egentlig godt tænke mig, altså det ved, de giver jo dobbelt op, men jeg kunne egentlig godt tænke mig bare at få det, der giver mest. Så ved jeg, om vi bare skal købe en masse videogames og håbe på, de sælger, fordi I kan se, de giver en del mere. Vi kan også prøve at sælge noget cloth her, eller noget af det her, som hvad kan man sige, som... Vi har altså ikke noget sted at lægge cloth, men noget videogame, lad os prøve at købe lidt af det. Tænkte jeg i hvert fald, lad os prøve at ordre det. Sådan der, så lige der hende her. Lad os lige prøve at smide det ind på her. Lad os lige prøve at smide ind de her videogames ind her på den her liste her. Lad os lige smide alle de her videogames ind. Vi lige skal få dem solgt hurtigst muligt, sådan der. Og så kan vi komme videre her. Så vi ligesom får solgt de her videogames her. Nu får vi flere kunder ind her. Jeg tænker, at den her hylde her, den skal vi altså herom og stå. For jeg tror ikke engang, at de faktisk går ud. Jeg tror bare, de forsvinder. Kan I se? De forsvinder bare. Så den her hylde her, ikke? Hvis vi går herind, så kan vi lige tage den her hylde her, og så sætte den her i stedet for. For det skaber altså mere plads til folk, de ligesom kan komme igennem det. Altså, hun vader igennem kassen, hun har et eller andet skill, som vi andre ikke har. Det er meget fint. Du kommer alle gutterne. Gutterne er her sgu nu. Så er det satan tid til de store sager her, hva? Så skal vi have videogames, hva, drenge? Hva? Så er det satan tid til videogames. Det er nu. Det er lige nu. Man kan da købe Retail Tycoon herinde som game. Vi kommer og tager alle mine ting. I køber alle mine ting hele tiden. Jeg er fyldt op herinde. Men det er godt, fordi vi får solgt de ting. Vi har taget 3 spil, som vi skal have solgt. Så der er lige et spil til hver. Så må I lige bede om, hvad I skal have. Men noget jeg kan se, det er sodavand her, som I kan se, de sælger ret godt, men de går bare langsomt. Men jeg tror faktisk, vi har, hvis vi lige prøver at gå herind, manage her, og så tror jeg faktisk, vi har frozen food her. Skal vi lige smide det ind? Sådan der, lige få solgt noget frozen food der, det vil nok ikke være helt dårligt nu, hvor vi har det på os. Og der røg endnu videospil til salg, så det er lækkert. Vi får solgt alle de her videospil der, og det giver os altså en del penge per gang. Altså hele det giver det, men det med, hvis vi sælger noget, der er dyre, så går det bare hurtigere, vi får ikke flere penge på det. Vi kan også sælge, så skal vi bare sælge dobbelt så mange solvand. Altså det er mere det går lidt hurtigere at sælge det dyreste. Hvad? Den? Der er en, der har smidt den. Der er en, der har smidt en solvand på gulvet. Nå, man skal simpelthen trykke for at clean up. Oh my god. RIP, man. Der er en eller anden, der er smidt det, så man skal åbenbart også have folk, der gider at gøre rent. Og der er ingen, der gider at købe Retail Tycoon, guys. Der er ingen, der gider at spille det her, så det er virkelig... Men prøv lige se, hvor lang kø vi har. Vi har virkelig lang kø her. Hallo, alle mine venner. There is not much room for activities. Du skal heller ikke have en aktivitet inde i en butik, kære ven. Men det er heller ikke sjovt at være... Altså, når jeg går i Netto, eller i Kiwi, eller whatever man handler i. Eller Rema. Så går man jo heller ikke ind og tænker, yes man, det er bare mega sjovt at handle ind her, jeg er bare så glad. Der er masser af aktiviteter, kan vi spille tennis herinde? Hvad sagde den? Lad os svinge battet ind i, lad os spille tennis herinde, man. Yes man, så kører det bare, man. Ja. Åh, vi kan også spille bordtennis, super god idé, man. Og så står man der, nej. Det er jo ikke sådan, det er, vel? Man står heller ikke i kø. Yes, der er kø, man. Yes man, lad os feste, altså. Rart at møde dig. Hej, mit navn det er Rasmus. Hvad hedder du? Nå, okay, hedder du Jens? Ja, fedt mand, altså det gør man heller ikke, altså. Det er jo ikke sjovt at stå i, det er jo ikke sjovt at stå i kø, det er heller ikke sjovt at gå ind og handle, vel? Altså, come on. Come on, bro. Hvad er det her? Så det her, hvis I sælger 100 bags of chompy chip energi kartoffelchips,
eller du står, så får vi den her Rubrix Blaster. Vi ved, hvad det egentlig er, så vi burde egentlig, det er et rimelig godt innovations-event, hvad er det? Det er bare sådan et event, der er, hvor vi kan få en eller anden ting. Vi kan have 30 af for 600. Og grunden til, at vi skal have det, er, så er der plads til 30 chips over på der. Vi skal have solgt de her chips her, fordi så kan vi få det der innovations noget tingeling ding ding ting der, event der, vi kan få den. Så det kunne være pretty awesome, sådan der. Men jeg tænker, det er noget med at have en hylde med en af hver ting, så vi har en butik med masse forskellige nice ting, som vi så kan bruge, så man kan komme herind og sådan købe chips. Man kan komme ind, man kan købe sodavand, man kan købe frozen varer, man kan købe videospil, tøj. Altså det skal blive et helt supermarked, ligesom hvis du går ind og handler i en real life. Det er jo det, der er goalet med det her, at få ansatte og alle mulige ting. Det er faktisk ret fedt, det her spil, synes jeg. Er det ikke her? Vi lukker lige butikken. Sorry. Jeg beklager. Vi har lukket. Okay, vi har ikke lukket. Vi har åbenbart åben. Værsgo og køb det, I gerne vil have. Vi har lukket. Nej, ved du hvad, vi går bare ind alligevel. Fuck det, mand. Vi skal have solgt 100 af de der chives der, så det er fint nok. Ja, de bliver så glade, dem her. De er så glade. Wow, ham der, han smiler godt nok voldsomt. Han er glad. Han er altid glad, ham der. Ej, hvor det vælter ind med kunder. Those shots lines too. Nah, yeah, man. Okay, kan du ikke købe min tærte? Jeg gider ikke have den. What a hole. Du har lige sagt, det er mega nice det her sted. Jeg elsker det. Var sådan bedre. Fuck, Jan. Jeg kan bare ikke lide det her sted her. Det er bare dårligt. Det er bare et hul. Jeg gider ikke have noget herinde, altså. Jeg kan virkelig ikke lide det her sted. Skal du have noget, eller hvad? Nu skal til sydenlærende have noget. Det er godt nok et hul, men... Altså, jeg kan rigtig godt lide det. Det er godt nok et hul, men jeg vil gerne have nogle chips, fordi jeg er et fedt dyr, som bare ikke har noget liv. Altså, det er sådan, det er her, altså. Altså, sådan tænker hende der, altså. Fuldstændig blæs. Altså, den kunde, vi ikke gider af igen. Prøv at høre, du er bandet for den her butik her. Når du har købt noget, så gider vi aldrig nogen, så se på dig igen. Ud med dig. Det giver væk, det der. Ud af min kiosk. Hende der, hun er bare glad. Hun er glad. Der kommer mange kunder. Det er nok chips her, der kommer ind. Hende måske også chips, og det er nice. Når vi solgte de her chips, så køber vi 80 sodavand og smækker med i køleren. Så vi køber 80 sodavand nu. Og så tænker jeg måske, wow, 80 sodavand. Ja, mand, 80 sodavand. Og vi skal lige fylde op her. Er klar? Så skal vi bare fylde 80 sodavand ind i det her køleskab her. Så er vi maksimum klar til at sætte sodavand og chives. Så vi er blevet en sodavand chives butik. Så det synes jeg egentlig er okay. Så jeg skal finde ud af, det er, hvordan opgraderer jeg? Og hvordan gør butikken større, det er det, jeg skal finde ud af. Jeg skal gøre butikken større, hvis jeg selvfølgelig tjener flere penge, men butikken skal selvfølgelig også gøre større. Og der er plads til 80 sodavand her, så nu har vi i hvert fald sodavand til lang tid. Så det er ikke dårligt. Så sodavand, det bliver solgt, nu bliver der hakket sodavand, og chipsene bliver solgt, det er det ikke over fremad, det er det. Det går stærkt det her, der kommer bare cash ind nu. Vi bliver bare rige, guys. Ding, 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 siger du bare, ding, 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 og lige så står folks der bare, I am the big master shopper, I got all the money, oh yeah, I got all the money. Nå, folkens, jeg er lige vendt tilbage her, som sagde så lige nu, så er vores rating faldet lidt igen, men det gør den hele tiden, det går lidt op og ned, alt afhængig af, hvordan det er, folk er lidt utilfredse nu, der er presset og plads, ikke så meget plads. Men grunden til, at jeg er her nu, det er, fordi der er lang tid til det at være det. Der mangler at blive solgt 10 chips mere, plus sodavand. Der er en del. Jeg ved ikke, om vi kan lukke butikken her, om det hjælper på noget. Så vi får solgt det sidste, og så lukket af. Og grunden til, at jeg selvfølgelig gerne vil gøre det, det er, fordi jeg gerne vil runde den her episode af nu. Så vi har stadig fået solgt 22 poser chips, plus 17 sodavand. Og det skal jo stadig lige rulles igennem her, det her på det her bånd her, som tager 500 milliarder millioner år. Men i hvert fald, hvis I er klar på at se mere Tycoon Retails, eller Retail Tycoon, må det hedde, eller andet, whatever, 1,7 eller 1,17, så kan I vise mig, at jeg smider den her video et kæmpe stort like, og skriv ned i en eventuel kommentar, hvis du vil have, at jeg skal være absolut sikker. Og så er der ikke så meget at sige, at hvis du er ny, og så vil jeg sige, mange er velkommen til min kanal, så er du meget velkommen til at smide et kæmpe stort subscribe for at holde optaget på kommende videoer. Ses du alle sammen. Det var Fox Games her. Hej hej.